Hej og velkommen. I den her video vil vi vise, hvordan man bruger søgefunktionen i tekstdokumentet til at oprette et bogmærke. For at oprette et bogmærke i en tekst, laver man en unik tekst, som man kan bruge til at finde. I det her tilfælde vil jeg lave en, der hedder 1, 2, 3, A, B, C. For at lave 1 er det punkt 1 og punkt 8, 2, punkt 1, punkt 2 og punkt 8. For at lave 3 er det punkt 1 og punkt 4 og punkt 8. For at lave et A, punkt 1. For at lave et B, 1 og 2. For at lave et C, 1 og 4. For at vise, hvordan man finder det her tekststykke igen, vil jeg nu navigere helt op i toppen af tekstdokumentet. Det gøres ved at bruge mellemrum 1, 2 og 3. Nu har jeg mulighed for at søge efter den unikke tekst, jeg har lavet. For at finde søgefunktionen skal jeg lave mellemrum og punktet F. Det findes ved at trykke på 1, 2, 4 og mellemrum. Nu er jeg i søgefeltet og kan søge efter den unikke tekst, som var 1, 2, 3, A, B, C. Efter at have skrevet teksten, trykker jeg på punkt 8, som er Enter. Nu har jeg fundet min unikke tekst og dermed mit bogmærke.